Hej og velkommen tilbage til endnu en mandagsanmeldelse. I dag vil jeg anmelde et produkt fra Clarins, og det er deres Instant Light Natural Lip Perfector. Det her er et produkt, som jeg har fået en forespørgsel på at lave en anmeldelse af, så det vil jeg da gøre. Jeg synes ikke, det er et produkt, der bliver talt så meget om på YouTube, og det synes jeg er en skam, fordi det er faktisk min yndlingslipgloss. De her er som sagt fra Clarins, og de koster 145 kr. I Matas-butikkerne, hvilket jeg synes er en fair pris i forhold til tilsvarende fra Lancome osv., som hurtigt lander på omkring de 200 kroner. De findes i en 6-7 forskellige farver, og ingen af dem er specielt pigmenteret. Jeg har to. Jeg har den, jeg har på lige nu, som hedder 03, og så har jeg en lille prøvestørrelse på 01'eren, som er en rosa farve. Jeg tænkte, jeg lige vil starte med at lave et swatch af de to farver, og så vil jeg vise jer, hvordan de ser ud på læberne. De kommer med sådan en lille svamp ude for enden, og når du så trykker på tuben, så kommer produktet ud igennem. De er super, super behagelige at bruge. Der er et swatch der. Jeg synes, det er super smart, at de kommer i en tube, fordi så er du sikker på, at du kan få alt produktet ud i modsætning til så mange andre glosser, hvor det kan være lidt svært at manøvre rundt med den lille svamp, der sidder på en pind, som man så stikker ned i beholderen. Det problem har du altså ikke her. Du kan simpelthen klemme alt produkt ud, du skal bruge. Indpakningen synes jeg også er rigtig, rigtig fin med tuben, som angiver farven på glossen, og så det gyldne låg. Jeg synes, den ser super fin ud. Og den her lille er perfekt til taskestørrelse. Det er sådan lidt mere en bubblegum lyserød farve. Som I kan se, er ingen af dem særlig pigmenteret. Du kan godt bruge dem alene på læberne, det er det, jeg har gjort i dag, og så kan du sagtens bruge dem over en læbestift eller en lip liner, uden de forstyrrer det, der er nedenunder. De går på læberne utroligt jævnt og meget, meget blødt. De er super, super nemme at påføre, det kræver ikke ret meget produkt at opnå den glossed finish, som jeg har lige nu. De dufter virkelig behageligt af vanilje, så hvis du er vaniljefan ligesom mig, så vil du kunne lide duften. Noget andet rigtig godt ved de her er, at de ikke får mine læber til at skalle, som mange andre lipglosser gør. Jeg har lagt mærke til, at når jeg bruger lipgloss på en læbestift eller bare for sig selv, så bliver mine læber mærkeligt tørre og irriterede nedenunder. Jeg ved ikke, hvad det er for en ingrediens, der er i nogle lipglosser, som simpelthen irriterer mine læber, men det problem har jeg ikke med dem her. Til gengæld synes jeg faktisk, at de fugter mine læber rigtig, rigtig grundigt og faktisk kan udgøre det for en læbe på mad, så jeg ikke behøver at have en læbe på mad under læbestiften, hvis jeg kommer dem her ovenpå, fordi de er så fugtgivende, som de er. Holdbarheden på de her glosser er rimelig middel. De går ikke væk efter en time, men du skal heller ikke forvente, at du kan se dem på læberne efter 5 timer. Fordi der er så lidt farvepigment. På mig holder de op imod 2,5-3 timer, og selvfølgelig går de væk, hvis du drikker. De føles overhovedet ikke klistret på læberne. De er meget, meget lette at have på læberne, hvilket jeg personligt rigtig godt kan lide. Og så kan jeg godt lide, at de giver alt den shine, de gør, uden at der er glimmer i. Jeg bryder mig simpelthen ikke om glimmer i lipglosser. Jeg synes, det er sådan lidt Barbie-dukke, billigt make-up-agtigt, og jeg er rigtig glad for, at de har undladt glimmer i, men samtidig får du altså den her ekstrem højglans finish alligevel. Den første farve, som er den, jeg har på læberne nu, er den, der hedder 03. Jeg mener, den hedder Nude, men jeg er ikke sikker. De er i hvert fald alle sammen nummereret. Og som du kan se fra det her swatch, er det lidt en fersken aprikosfarvet Nude, som ikke er alt for pigmenteret. Den neddæmper lige tonen på din naturlige læbe en lille smule, og er fantastisk til modspil til et smoky eye eksempelvis, eller til en bronzefarvet hverdagsmakeup, som jeg har på i dag. Det er også altid den her lip gloss, jeg går efter, når jeg har en Nude læbestift på, igen fordi den fungerer rigtig, rigtig godt over en læbe. Og fordi den giver den meget højglanset finish, som jeg godt kan lide, når man har en nude læbe. Jeg bruger mig ikke matte nude læber, så jeg kommer altid den her ovenpå en nude læbestift. Den pink gloss, som er farve nummer 1, ser sådan her ud på mine læber. Der er ikke den store forskel fra før, men hvis du kigger efter, kan du se, at tonen på mine læber igen er en lille smule mere lyserød. Den her fungerer også super godt sammen med andre lyserøde læbestifter eller en lyserød lip liner, eller bare for sig selv, som det jeg har på lige nu. Jeg vil også sige, at de her lipglosser fungerer for langt de fleste hudtoner. De er utrolig lette og bære på grund af den meget svage pigmentering, fordi der ikke er en tone, der ligesom skinner igennem og dermed henvender sig til specifikke hudtoner. Så jeg synes, de favner utrolig bredt, og der er som sagt et rimelig fint farveudvalg. Jeg mener, der er en 6-7 glosser, der er en del rosa, og så er der et par nude, og så er der en lidt mørkere blomme, mener jeg. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale de her to lipglosser fra Clarins, som er super nemme at have med rundt i tasken og skidesmarte, fordi man kan få alt produktet ud af dem. Og så synes jeg personligt, at det er en kæmpe bonus, at prisen på 145 kroner er sat, som den er. Jeg synes, det er meget rimeligt for en high-end lipgloss at ligge omkring de 145 kroner. Du er oppe at betale omkring 200 for Lancome, du er oppe at betale 190 eller 195 for NARS, så de ligger lige lidt under, men har stadig den der sublim gode kvalitet, og jeg er rigtig glad for, at de ikke får mine læber til at skalle. Så hvis du også har problemer med sensitive læber, lidt ligesom mig, så tror jeg måske også, at det her kunne være en mulighed for dig, hvis du står og leder efter en ny lipgloss. Jeg håber, at du kunne lide den her anmeldelse, og at den var hjælpsom, og måske kunne give lidt
inspiration til at prøve nogle nye glosser, som ikke er talt særlig meget om her på YouTube. Det synes jeg er meget fedt, og man hiver nogle lidt mere nichepræget produkter frem en gang imellem. Husk at klikke ind på min Facebook-side og fortæl mig, hvad du godt kunne tænke dig at se en anmeldelse på i næste uge. Min Facebook-side er som altid linket ned i beskrivelsesboksen. Tak fordi du så med, og stay beautiful. Hej!